Hello! Mange af jer har efterlyst, at jeg anmeldte nogle af mine pensler, så det vil jeg gøre. Og vi starter med seneste tilføjelse til samlingen, hvilket er dem fra Real Techniques by Samantha Chapman. Som I måske ved, så er hun en YouTube-guru, hedder det, hende og hendes søster. De filmer videoer, hvor de lægger make-up. Meget prof, meget kreativ, men stadig meget nede til jorden, og man ligesom gør det efter, og selvfølgelig tone det ned efter ens egen smag. Og den ene søster har så designet nogle pensler. Hun har designet mange flere end dem her, men det er de 4, jeg har købt. Nogle er i sæt, og andre kan man købe enkeltvis, og jeg har købt dem i enkeltvis. Overall er jeg virkelig imponeret, men der er nogle børster, jeg sagtens kunne leve uden, og der er nogle, som er virkelig, virkelig gode. Men det kan I jo høre lidt mere i detaljer senere hen. Det skal lige startes med at sige, at de er sådan, de har en flad bund, så de kan ligesom stå op. Det kan jo være et plus for nogle, et minus for andre. Den her kan ikke stå op, den lille. Men de store kan. Det er jo et plus eller minus for nogen, fordi jeg har alle mine pensler stående i sådan et glas, en krukke. Og der synes jeg, at de her fylder ret meget, så de her bliver faktisk nødt til at stå for sig i min make-up stand. Og det er jo, altså det fylder lidt mere, men det gør jo, at de står fremme, og jeg får brugt dem noget efter. Så det er jo både godt og dårligt, alt efter hvordan man ser det. Jeg vil måske have foretrukket, at de bare havde en flad bund, så jeg kunne stikke dem ned sammen med alle de andre pensler, så de ikke stod og fyldte for sig selv. De har et virkelig godt greb, og de har forskellige farvede skafter, alt efter hvad man skal bruge dem til. Jeg tror, at de her, det er vist sådan noget finish, hedder det. Og det her, det er sådan base, eller hvad sådan noget hedder. Og de lille er til øjnene. Det er jo ret nemt at finde ud af, hvad der er hvad. Alle børsterne er lavet af syntetisk hår, men det er utrolig lækker kvalitet. Og plusset er, at det er syntetisk hår, at de tørrer enormt hurtigt. Så selvom sådan en kæmpe børste, den kan jeg vaske, og så den tør ret hurtigt i forhold til dem af mine børste, som er i naturligt hår, som kan tage flere dage om at tørre, hvilket jo lidt irriterende. Et andet plus er også, at de fælder overhovedet ikke. Altså, der er ikke røget et eneste hår af dem her. Virkelig imponerende. Så kvaliteten fejler absolut intet. Alle andre børster, jeg har haft, de har altså fældet, og de her, der er ikke røget eneste hår af. Og jeg kan ikke lade være med aben, fordi de er så dejligt blå. Men skal jeg ikke lige gå igennem de 4, jeg har købt, one by one, og så kan jeg jo se. Og skal vi ikke starte med min allermest favoritet, min største favorit. Det er den her blush brush, der står også på hovedet. Der står også, hvad børsten hedder, og så her foran står der Real Techniques by Samantha Chapman. Den er virkelig god til at påføre blush med, mest puderblush. Jeg har faktisk ikke prøvet creme blush, der plejer jeg bare at bruge fingrene. Men den, hvis I kan se det her, så er den spids for oven, hvilket gør, at den er enormt, altså du påfører farven her, så er det enormt præcis, du kan placere den, om du vil have den lige på midten af kinden, eller måske lidt lavere, eller ja. Det er meget nemt at placere farven, og fordi den er så dens, så gør den, at du enormt nemt kan blende det ud. Så den er jeg virkelig glad for. Min anden favorit, den her bruger jeg nærmest hver dag. Virkelig godt køb. Min anden favorit er den her, der hedder Stippling Brush. Som I kan se, så er det sådan en duo fiber, så nede i bunden er der lidt et hår op i toppen af den anden. Og det gør, at man får et meget airbrush look med den. Den er god, altså jeg bruger den til at påføre min creme bronzer fra Chanel. Man vil også kunne bruge den til at påføre foundation, altså flydende foundation. Personligt synes jeg, at den er lidt for lille til at påføre foundation med. Jeg har en fra Sigma,
som er lidt større, som jeg personligt synes er lidt nemmere at bruge, så jeg bruger den ikke til foundation, men det vil man sagtens kunne. Jeg bruger den til min creme bronzer fra Chanel, og der er den bare perfekt, fordi for det første, så fælder den ikke ned i min creme bronzer. Og for det andet giver den et enormt jævn og airbrush look, så jeg kan placere min bronzer her på mine kindben og i tindingerne. Og det ser enormt airbrushed ud, og ikke sådan plettet eller splattet eller noget. Så det er den enormt god til. Og jeg tror faktisk også, at man kunne bruge den til creme blush. Altså generelt er den her god til cremede produkter, som du ligesom stipler, der er navnet på. Så det er også helt sikkert en børste, jeg vil anbefale. Næste er foundation brush. Og nu har jeg jo allerede afsløret, at til foundation, så er jeg faktisk mest i den her slags stippling brushes. Jeg synes, det er et enormt stort arbejde at bruge de her flade foundation børster. Men når det er sagt, hvis I er til flade børster, så den er faktisk rigtig god, fordi at normalt så er en flad foundation børste er jo sådan rund på toppen. Men den er i sådan en vinkel, og den gør, at den enormt nemt kan komme ind her ved næsen, og lige her under, okay nu har jeg briller på, hvor det er besværligt, under øjet, der kan faktisk lige i de her strøg, og især i næsefløjene og sådan noget. Så den er faktisk virkelig god til at påføre foundation. Altså det er ikke min yndlings foundation børste, men den gør jobbet rigtig godt. Og jeg har også brugt den til at putte, hvis jeg vil have en mere koncentreret form af min Chanel bronzer på, her under kindbenet, så har jeg brugt den, og det er den også virkelig god til. Specielt måske, at de er gode til cremede produkter, fordi de er syntetisk hård, så de suger ikke så meget produkt, hvilket er en drøm. Den sidste er en shading brush, hedder den, som er en lille øjenskyggepinsel. Altså personligt synes jeg, at den er lidt for lille til at komme øjenskygge på hele låget, hvilket jeg vil gå ud fra er dens oprindelige formål. Der foretrækker en, der er lidt bredere og lidt fladere. Men den er enormt god til at putte herude i the outer V, jeg ved ikke hvad det hedder på dansk, ude i øjen, et nederste del af øjet, er den god til at, ligesom at intensivere den øjenskygge, man er kommet på, synes jeg. Jeg kan jo eksperimentere med dem selv og finde ud af, hvad der fungerer for bedst for en. Altså, ved den her børste, der behøver man, bare fordi der står blush brush, så skal man ikke bruge det til blush. Jeg tror også sagt, at man kan bruge det til puder, ud over det hele, hvis man er til det. Så den her har jeg brugt til outer V, og den er også virkelig god til at komme skygge under øjet, så man vil have lidt der. Så det er det, jeg bruger den til, men altså det er ikke den bedste øjenskyggepensel, som jeg har i min samling. Så hvis jeg skal sige, ud af de her 4, jeg har, hvad for nogen er, okay, must haves det måske, at tage munden fuld, men hvad for nogen vil jeg anbefale, at man køber, og hvad for nogen kan man finde bedre andre steder. Helt klart de her 2, jeg tror generelt, den pink linje faktisk er rigtig, rigtig god. Og du finder nogle lidt unikke børster, som du ikke sådan rigtig kan finde andre steder. Så de her 2 bruger jeg hver dag, og dem er jeg glad for, og vil ikke undlade. De 2 andre her, dem behøver man nødvendigvis ikke at have. Jeg tror, hvis man starter en samling op, så er de meget gode her, fordi de er billige, og de er god kvalitet. Men hvis man i forvejen har pensler til øjenskygge, så er der ikke nogen grund til at købe den her. Og hvis man i forvejen har en foundation pensel, man er glad for, så er der ingen grund til at købe det. Men hvis man så ikke har det, så er det nogle gode køb. Altså jeg tror, at de større børster her koster omkring 90-100 kroner, og de mindre koster 60-70. Jeg kan lige linke til dem i indlægget, der hvor jeg har købt dem. Og de kom nærmest inden for den samme uge, jeg havde bestilt dem fra England. Så jeg er også imponeret over servicen derfra. Så nogen, og sådan tror jeg det er med alle børste kollektioner, hvis det, hvad enten det er fra MAC eller fra Bobbi Brown eller whatever. Der er nogen, som er rigtig gode, og der er nogen, som, ja, altså, de er rare at have, men behøver man dem?
absolut ikke. Og der vil jeg sige helt klart, at de her to er virkelig, virkelig gode at have. Og de her, den behøver man ikke. Altså, der tror jeg, man kunne finde noget bedre andet sted. Men altså, de er ikke dårlige. Yes. Det var min mening om Real Techniques børsterne. Hvis I har prøvet dem, I må meget gerne kommentere, hvad I synes om hvis der er andre børster, som I synes, jeg skal tjekke ud fra kollektionen, så må jeg også gerne smide mig en kommentar. Hvis I har spørgsmål, som I ikke synes, jeg er kommet ind på, må jeg også gerne spørge. Og så vil jeg jo forsøge at anmelde mine Sigma-børster i næste indlæg, eller i næste videoindlæg. Jeg håber, I bruger det, og så ses vi snart. Hej!